Jeg har fået et dinosaur ved hjælp af Liam. Og vi er med Selina her. Og i dag skal vi tjekke den nye opdatering. Domingus. Og den nye community, der er noget af kommet, så den har vi lige taget. Og så prøv at se, hvor mange... Prøv at se. Se lige, hvor sej den her. Se lige, hvor sej de er. Sorry. Ja. Så der er min æg. 2. Det er det, jeg har. 3. Det er den. 4. 5. 6. Hvorfor en af dine æg? 7. 8. 8 æg. 9. 10. Oha, bro. Ja, jeg har brugt sygt lang tid på at... Har du købt dem alle sammen for rigtig penge, eller? Nej, jeg har skaffet dem. Seriøst? Hvad? Seriøst? Yep, det har jeg. Kom, så lad os hatch. Den første, det bliver den der community dinosaur, det tog for cirkus. Altså, jeg har den allerede åbne. Øjnene, de står og stiger på dig. Ja, så... Altså, Mingus står og stiger på dig. Jeg har pre-cracked den. Se, man skal sidde på den. Lad os sætte sådan. Jeg pillede dig i bagdelen lige før. Jeg gør sådan noget. Hey, der er 8. Det skal du ikke gøre på video. Okay, 4 sekunder tilbage. Hvor meget har du? 1 sekund. Jeg er 1. Også mig. Du får godt. Ej, prøv at se mit dumme lille skin her. Det her, det synes den, du gav mig. Ja, så du har fundet det. Synes den her, du gav mig. Det næste æg, det er den her. Kom, lad os... Jeg har ikke andre æg. Lad os håbe, vi får en god... Jeg har ikke noget. Jeg har ikke flere æg. Ja, men det har jeg. Så vi kommer bare til at hatche de her æg, og så kommer jeg også til at give nogle til dig. Måske mindst 1. Jeg smider lige den her over i basen. Nej, kom. Vi hatcher æg. Der er 1 sekund tilbage. Så. Ej, okay. Den er sej. Den deroppe. Den er sej. Ja, den er sej. Den er herovre et eller andet sted. Ja, den er lige der. Den er lige der. Nej, det er den, der er lige deroppe. Nej, den er lige der, Liam. Hvad? Liam, den er der. Nej, det er ikke den. Men det er bare... Nå, det er ikke den, men den... Han ligner den bare. Den er... Kan du se, den er grøn, og den har sådan nogle rød ting i stedet for scars. Som det er den talknash. Lad os hatche talknash. Har du nogen æg, jeg vil få? Ja, det har jeg jo lige sagt. Så, men og vi kommer også til at hatche den her, som jeg er meget excited for. Prøv at se den. Jeg har ikke til den der, som jeg... Det ligner en dame. Mig til at... Det ligner sådan en dame. Nej. Jeg er næsten over. Superman. Prøv at se, jeg var Superman. Det er Superman. Ja, det er Superman. Nej, det er Superman over for skolen. 2 sekunder. Den kommer til at nok Superman. Så næste æg, det er en Sheldon. Jeg står lige AFK i 2 sekunder. Hvad laver du? Selina? Okay, vi har det bare ikke imens. Nej, det må du ikke. Hvad? Ja, det må du godt. Jeg står stadig i AFK. Jeg skriver lige med min far. Nå, okay. Nu skal du lige lidt. Ej, det var et dårligt trin, du fik med Sheldon. Den kan du få. Hvilken? Så den næste. Hvilken en sagde? Jeg så i det. Det gør jeg ikke. Ja, en Sheldon, det var en dårlig klamskin, som du kan få. Men... det er kedeligt. Er det kedeligt at hatche æg? Det er jo det bedste i spillet. Ja, sådan bare se dig hatche æg. Du kommer også til at få den med dem. Den kan du også få. Nej, men det er bare ikke flere tænder, den der timer den. Jeg har lige spurgt min far, om jeg må købe det der æg. Nå, okay. Det er den der deroppe. Ja. Ægget som står lige der. Okay, så sagde han ja. Ja, han er ikke svaret. Yep. Ej, jeg fik Jeg lægger den bare lige på bordet, så fortsætter vi, guys. Jeg fik slet ikke nogen gode skins. Jeg håbede på... Og jeg kan se min far skriver.
Okay, det er en biste, så den kommer til at give dig. Jeg glemte at crack den her. Lad os bare tage den anden. Det er ikke så godt. Lad os tage en Swoopjaw. Den tænker jeg, at jeg giver til dig, Selina. Hey. Okay, jeg har fået lov til at købe æg. Har du købt den? Nej, jeg har fået lov. Det her, det Swoopjaw, den kommer til at give til dig. Det er en, der kan flyve, men det er den bedste flyvedinosaur. Kom. 2 sek. Okay, guys, så kigger vi lige lidt nedad, så I ikke rigtig kan se noget. Det er jo den der deroppe, så det er ikke den der. 700. 7. Nej, ikke 700. Men 207. Den der. Kan du stadig høre mig, Liam? Ja. Det var sygt nok. Og vi er ikke engang i samtale. Det her skin fik du. Hvad synes du om dit skin? Fedt. Okay, godt. Den kommer til at give til dig. Så her er en Beastosaur. Lad os hatche den. Så vi kommer til at... Jeg kommer til at købe de der fiskestang fra jer. Og der er ikke kommet noget nyt derovre. Det har og det Crystal Cave kommer snart tilbage. Og ny Community Dinosaurs. Og det Flaptor og Swoopjaw kommer der. Okay, jeg går lige FK igen. Den kan jeg godt lide. Jeg tænker, vi hatcher det Chompersaur. Nej, jeg er med Chompersaur. Jeg kan spørge min mor, om jeg må tage min VR-briller med i morgen, så kan vi fortsætte. Hvad? Jeg kan spørge min mormor, om jeg kan tage min VR-briller med i morgen. Jeg skal over til min mormor. Nu? Nej, i morgen. Nå, okay. Ja, så gør det. Yes, vi kan godt gøre videoen færdig. Ja. Hvad? Vi laver bare videoen færdig. Vi kan lave mange i dag. Okay, fedt. Så det her, det er det. Hvilken episode er det her? Hvilken episode 6, tror jeg. Episode 6, tror jeg, der. Den 5 eller 6. Jeg tror, det er 6. Ej! Prøv at se, der er dårlig skin, og jeg håber for... Jeg håber, at jeg vil få den. Den ser lidt underlig ud. Eller, hvor er den? Den der. Okay, så lad os gå nok crack den sidste æg. Og først så kigger jeg lige... Men først så giver jeg dig lige alle de æg, som jeg tænker mig at give til dig. Kom. Jeg må bare lige vente med det der, fordi det tager 100 år. Hvad? Det er fordi, det tager 100 år, før min far gider at sige ja. Nå, okay, men kom... Jeg giver dig lige alle de dinosaurer, jeg kommer til at give til dig. Hvordan får man... Her, kom. Okay, men... Nu. Er det færdigt? Ja, her er der 2 dinosaurer til dig. Kom. Skal jeg give noget for den? Ja, okay, sæt... Jeg har en idé. Sæt én ting, okay? Og der er en måde, at vi kan give... Det er det her fødsel. To gratis. Så trader vi de her 2 for den der, og så trader du den her tilbage, og så trader vi sådan... Ja, du forstår det godt, ikke? Så på den måde, så kan du få dem begge 2 gratis, okay? Mhm. Så siger jeg... Så hent den der Swoopjaw. Altså den der med vinger? Ja. Ja, det er den. Men du skal... Jeg tror, du skulle trade 2 ting for... Ja, okay, lad os lige prøve igen. Så bare ja her. Kom, siger jeg. Kom. Kom nu, Selina. Skal jeg bare trykke ja? Ja. Og så efter, så trader... Jeg kunne ikke lige huske, hvordan det virkede, men ja, du kommer til at få dem begge 2 gratis. Så kom. Så nu skal du... Okay, kom. Husk at sætte
Ingenting. Hvad skal jeg sætte? Bare sæt en ting. Jeg vil ikke rigtig have den her. Hvad? Jeg har for mange af dem. Jeg har for mange af de her. Så trykker vi den der tilbage, og så har du fået en gratis af dem der. Godt? Okay. Så skal du hente den her. Ja, vand i min fars skrevet igen. Okay. Kom. Hent din... Vand i. Okay. Please. Ja, jeg henter den. Hatchet. Nå, du er tilbage. Okay. Var det den her? Ja. Okay. Du får faktisk også lige den her. Fedt. Så vi kan hatche den. Og vand i. Jeg har... Lige nu kokain. Hallo, jeg triggede engang en. Jeg gav ham en gang. For den der blå dinosaur der rykker. Du skal ikke sige, du scammer på video, og det skal du heller ikke gøre. Nej, jeg gør det ikke, mere. Så vi skal hatche det der. Har du scammet nogen? Ja, det var én gang, og så stoppede jeg. Okay, så lad være med at gøre det igen. Du kan blive bandet, og du siger det på... Bailey, kan du lige... Du skal ikke gøre sådan noget, du kan blive bandet. Kom, så du skal ikke slå kyllingerne, det er langsomt. Kom. Nu gør jeg det alligevel. Vi skal over til det der. Vi skal over til ko-stedet. Jeg glemmer ko-stedet af. Det kan du jo se, der er en kæmpe ko. Hatch det sidste æg. Og så efter så prøver vi lige den nye hammer på. Og der er også kommet nogle nye beef sticks, hedder den. Eller meat sticks, jeg kan ikke huske det. Det er derovre som... Venni, der er penge. Ja, så vil jeg være med. Så er bare blevet lavet om til kor. Bailey, hold okay. Undskyld, min hund gør sygt frøjt. Hele tiden, det er en chihuahua. Altså, jeg kan ikke rigtig høre det. Jamen, jeg taler til video, mand. Men jeg kan stadig ikke høre det. Kom. Kom her. Jeg fandt lige et guldskilder. Jeg kan ikke høre det selv, hvis du taler til mig. Jeg havde lige... kommer nogle ting her, som giver meget. Nu vil jeg bare... Nå, jeg havde den der. Ko der. Altså, hvor tror jeg, det der æg, det skal hen? Hvad er det der for noget? Så vi skal få den der til level 5, og så får vi en sove på, og så prøver vi lige at... Så prøver vi den lige. Jeg har hørt, at den er langsom. Hvordan skaffer man egentlig æg? Det er klar. Jeg bare ved at klare det. Når man skal skaffe æg, er det så bare om at klare missionen? Dræb mobs. Eller, jeg mener boss. Dræb bosser. Nogle skal du købe, nogle skal du dræbe boss for, og ja. Ja, det vil du få. Hvad er det? Okay, men du kan ikke bruge den nu, fordi den er ikke hatch. Bare den der. Øjeblik. Min far bliver ved med at skrive. Okay. Du skal hatche det i dag. Okay, kom. Ja, men jeg skal lige skynde mig tilbage bagefter, fordi den har ikke nogen. Kom her. Bare skynd dig. Det der går og gå tilbage, så kommer jeg. Der. Jeg skal bare lige få den der til level 5, så vi kan få en sove på. Så prøver vi den. Jeg kommer også til at få den til at være level måske 30 eller 50. Det kommer jeg til at gøre. Fordi så kommer det til at være en god størrelse. Jeg skal lige længere til den der, fordi den hvor skal jeg hente, jeg glemt derovre? Ikke så stor, synes jeg ikke. Så derfor så skal den gøre den større efter. Jeg har filmet den.
Men så ja, i dag kommer jeg ikke lige til at vise jer de der beefsticks her, fordi det kommer til at tage sygt lang tid, fordi jeg ikke har... Jeg ved ikke, hvor de er. Men de er derovre. Hvad mangler du? Jeg mangler lidt. Den er level 4. Jeg mangler ikke så meget level XP. Halvt. Måske 1000 XP tilbage. Jeg skulle prøve igen, fordi jeg ikke vidste, om det var min PlayStation eller om min PC. Fordi her tidligere, der fik jeg 3000 icons. Hvis I kan høre nogle mærkelige lyde, så er det min lille søster. Det er fint nok, ikke? Så den er snart level 5. Okay. En sidste. Det tror jeg. Så er den level 5. Jeg prøver at se, hvor lille den er. Lad os lige tjekke den stats. Men nu må min far godt sige snart sige ja. Og den nye, der er også kommet en ny fisketing, så man kan se, hvad for en fisk man har fanget. Så nu skal vi tilbage til Selina og få en sæde på den her. Ja, der hvor det er, man hatcher æg. Og så, min ven Selina derovre, hun har tradet sin blå dinosaur for en rød en, som hun nok til at bruge. Lige præcis den samme, hvis bliver forvirret med det. Det har jeg faktisk lavet en video med. Jeg har faktisk lavet en video med, at jeg trader den. Og hun har også lavet en ny video inde på hendes kanal uden mig, hvor hun trader den der for den der røde en, så den kan I... Men det var ikke en episode. Det var ikke en episode. Advarsel, det var ikke en episode. det er lige meget, som det det var en video. Ja, vi skal ned i vandet nu, men først så skal jeg lige have en dinosaur. Altså, jeg venter på, at min far han gider... Tag en, du godt kan lide. Jeg læste ordblind, så jeg kan ikke finde ud af at læse. Det er sygt. Hvad gør du, hvis jeg får den lille af? Den der helt om bagved. Hvad mener du? Hvis jeg får den lille af hammerhaj. Det kan du ikke, hvis du køber den der bundle der, så kan du kun få den. Men der er også kommet en ny dinosaur her. Det er det skin, jeg fik. Vent, jeg kan ikke se noget. Og så har jeg også fået sygt mange magmadons. Prøv at se. Ja, jeg fik den. Move, Liam, move! Nej, stop. Du skal ikke gøre det. Stop. Vent, du har fået den der. Kom. Vi skal jo, kom. Og tag den her. Du har allerede fået den der bundle. Tag den der. Og skal vi få den... Den her? Level 5. Nej, den der æg. Der burde være et æg. Nå, den er derovre. Hvis du har... Nej, men du skal ikke købe den der. Hvis du har købt den der... Nej, den æg er lige der. Det bister så. Men du sagde, at du vil købe den her. Ja, men jeg nåede ikke at købe den, før du sagde, vent. Du har købt den der bundle, ikke? Jeg har fået et æg deroppe. Så du har købt den der bundle? Nej, jeg har ikke købt noget. Nå. Så du har nok penge til den der, eller? Ja, jeg har tænkt mig at købe den, og så sagde jeg, nej. Og så stoppede jeg. Ja, jeg troede, du havde købt den der bundle, og så hvis du havde købt den der, så ville det sgu da være dumt at den der. Okay, men så tag den. Må jeg købe den nu? Ja. Hvis du har nok. Tak. Okay, jeg skal til at finde ud af efter æg og kyllinger. Men først, så skal vi lige hatche bister så der. Jeg vil hatche det her lige med. Jeg tror, det her kommer til at være en lang video. Den der må lige vente. Og hvis det er lidt kedeligt at se os over til derovre,
Så over til når vi er færdige. Så Skift den 10 sekunder. På YouTube. Eller hjem. Altså, selvfølgelig kan man det. Okay, vi kigger ikke. Det er faktisk en fin farve. Hvor var den der kæmpe... Politisk ind? Altså, den er blå. Ja, den er blå. Det ligner en ost. Den her skal hedde Osterhaps. Osterhaps. Jeg synes ikke, det ligner noget. Jeg tror, den skal hedde Osterhaps. Kom, så Nej. skal have... Den skal hedde Mugost. Det andet Ja, den her skal hedde Mugost. Den her skal hedde Mugost. Din hammerhaj. Ikke, så vi kan hatche den. Okay, den har lidt kort arme. Prøv at se det her. Okay. Ja, guys, jeg kan ikke finde at stave. Den er lidt langsom. Mugost. Prøv at se. Jeg har navngivet den her Mugost. Så vi går ned i vandet der, når Selina har fået sin level. Men du skal også have penge til selv, har du det? En sadel? Ja. Bare rolig. Du har 2.500 tilbage. Jeg tror, det den koster. Men jeg skal lige have din... Hvor fanden er det med dinosaurer henne? Nå, vent lige. Okay, lad os se på... Okay, den der, den koster 2.000, så jeg tror, den her, den koster 1.250. Der var det. Jeg gider ikke have den der. Hvor min... 1.500. Kom, lad os hatche æblet. Jeg skal lige finde en... Hvor er min anden dinosaur? Hvor er Ming Ming? Find ham. Der er Ming Ming. Kom, så skal vi... Jeg har fundet Ming Ming. Jeg glemte min dinosaur herovre. Kan jeg sætte den her i siden? Kan jeg sætte ægget her i siden? Hvad? Kan jeg sætte ægget nej, i siden? det kan du ikke, men du kan bare rode med en hånd. Kom. Det bliver svært. Jeg har lige gjort det før. Kan du huske, at min dinosaur sad fast op i et træ? Ja. Det var i episode 4. Det kan jeg også se på kanalen. Der sad min dinosaur bare fast i et træ. Har du uploadet videoerne? Nej. Det tog mig 3 timer ikke engang at uploade en. Fordi min wifi var så shit i går aftes. Du har uploadet episode 3, ikke? Nej, den vil ikke uploade. Har du ikke engang uploadet en? Nej, jeg gør det i morgen, for jeg må først få min iPad i morgen, så kan jeg uploade videoen. Okay. Så, jeg aner ikke, hvorfor jeg først må få den i morgen, men... Hvad? Bruger du iPad? Ja, jeg har sgu da ikke en computer. Jeg tror faktisk også, det er bedre på iPad. Der kan man få overalt og sådan noget. Men for at jeg gør min dinosaurer store, så skal jeg lige vente på pigmappet. Jeg mener ikke... Den der, min er knækket. Jeg mener ikke... Jeg mener ikke... Det er på engelsk. Nej. Okay, så nu skal vi tilbage i hasten, og så skal vi gøre den stor til level 5. Ja. Men den er meget lille, som du nok kan se her. Altså, jeg aner ikke, hvor du blev af. Ja, det er fordi, den er så lille og langsom. Men, jeg tror faktisk også, der kommer til at komme en The Great White. Men man kan godt se, at jeg blev bedre til spillet siden sidst, ikke? Ja. Men altså, The Great White, det det tror jeg også, der kommer til at komme på. Men det er ikke noget, jeg har hørt. Det er bare noget, jeg tror. Så I skal ikke undertro, at de der kom eller andet. Hvilket? Man kan ikke få den der store en bagved, vel? Jo. Okay, men det håber jeg. Jeg vil allermindst have den der... Superman. Jeg vil helst ikke have Superman. Ja, den er dårlig. Det er den dinosaur, jeg helst ikke vil have. Men, det er derovre. Ammerhejerne, der er. Fjern den der fisk. Fjern den. Den her. Det er ligesom en hund med halsbånd. Nej, det er ikke en hund. For mig er det bare en hund.
er ikke en hund, den er mig. Den kan spise dig. Hvad hedder de? Den kan jo smølf. Men der er ikke et Den er faktisk sej. det er det bedste skin, synes jeg. Ja, det er det Den er faktisk ret sej, men jeg vil allerhelst have haft en lille døren bagved. Det er det anden bedste skin, det der. Synes jeg. Den er... Jeg vil allerhelst have haft en det lille. det første bedst, synes jeg. Jeg skal navngive den Mingus. Hvad? Jeg skal navngive den Mingus. Mingus. Finder på det. Ja, Mingus. Det navn. Jeg kan bare navngive min ged, fordi jeg ikke kan finde på nogen navn. Mingus. Hey, Selina. En dinosaur køber mig. Kom, lad os få den level 5. Vi skal over til køerne. Og så skal vi få den for level op. Jeg vil gerne lige æde. Kom. Fem blev den af. Kom. Lad os komme over. Vi skal over til derovre. Hvor i verden blev min dino af? Du kan finde den der. Væk. Når den er der. Den er her om bagved. Ja, lille. Gå væk, jeg skal æde den. Kom, vi skal over til køerne og spise dem. Kom. Tag den halsbånd. Og så tag en sten. Det kan jeg ikke. Sådan der. Og så tag en sten derovre. Og så efter vi har gjort den level 5, eller men vil du gøre en fiske? Nej. Så tænker jeg bare at fisker imens. Siden du ikke kan lide at fiske. Fordi det er også en ny opdatering. Men det koster pænt meget. Hvad for? Det er fint. Så du Altså, jeg gider ikke at bruge alle mine penge. Men du... Stop. Du mangler at tage en sten. Vent der, så kommer jeg med en sten. Så har jeg fået en sten. Jeg kommer med den nu. Bare stå der. Så den sten, den skal du ikke droppe, og du bruger den til at slå køerne, så de der, så du kan fodre kødet til din dinosaur der. Så prøver jeg lige at fiske. Tag den der sten der. Hvad bag dig nu? Jeg ruller derovre. To sek. Nej, hey. Sten. Her, tag sten. Nå. Tak. Okay. Så viser jeg den nye fiskeopdatering. Og så kan hvis I kan høre den i baggrunden, så kan jeg slå den. Så der bliver større. Perfekt. Så fiskestangen er derovre. Som I kan se, jeg har ikke været inde i opdatering uden før at jeg har filmet, fordi jeg ikke ved noget. Så har vi fået en ny fiskestang. Jeg ved ikke, hvordan det virker. Jeg tror, den skal vende sådan her. Hvor hun vidste det. Ej, det er hurtigt. Okay, jeg køber lige en bedre en. Liam, Hvad? det her det er ekstremt kedeligt. Skal vi bare lige... Hvad? Hvad mener du? Altså, spillet er ekstremt kedeligt. Skal vi bare lige få noget andet? Hvad mener du? Vi skal jo filme den nye opdatering. Ja, lige meget. Det er lige meget. Hvad mener du? Kom. Har din dinosaurer level 5, og så viser jeg den nye opdatering. Som jeg har ventet i. Det er bare lige... Jeg kommer til at filme den her færdig. Okay. Kom, du ikke kommer til at være med, så før der er noget i og viser den. Jeg fik en Triceratops. Liam. Hvad? Prank, bro. Hvad mener du? Det er prank. Nå, det der med, du siger, det er kedeligt. Det er virkelig fedt. Så det er faktisk fedt at fiske.
Har du fået en level 5? Hva? Har du fået din dinosaur? Din... Kom her, level 5. Hva? Jo, Liam, der er en boss. Der er en stor fisk. Hvad? Jamen, Der er en boss bare for efter din mig. dinosaur level 5. Prøv at se. Det kan jeg ikke. Der er en boss efter mig. 71. Bare stik af og så fisk. Kan man ikke fiske, men... Den æder min dinosaur. Hvad? Den æder min dinosaur. Kom og hjælp mig. Jeg er i gang med at fiske lige nu. Du kan bare... På den i level 5. Skynd dig nu. Jeg kan ikke så fiske hele dagen. Liam, kom og hjælp mig. Der er så Mingus. Mingus. Okay, jeg køber lige den bedste. Sådan der. Mingus, kom nu. Nej, Der Mingus. koster mig cirka 3.000. Shit. Mingus. Kaster langt ned. Jeg har slut for det. Mingus. Nå, den har vi ikke fået før. Det er den kylling chicken fish. Så vi prøver lige at så jeg viser jer lige det bedste sted at fiske. Det kan være ikke ved det, vi har isbilleder. Så det anden bedste, det er lava mapper. Der kan I få en magma fisk og sådan noget. Og så, men det bedste, det er der, lige der. Der kan du få sygt mange fisk og sådan noget. Jeg har min dinosaur. Det er det bedste. Har du fået din dinosaur level 5? Så længe der ikke får øje på mig, så har jeg det fint. Hvad? Har du fået din dinosaur level 5? Nej, den er level 4, og der er en ko efter mig. Okay, Og det fedt. gider Så ikke lade mig være. bare få den sidste level op. Det er en ny fisk. Hvad for en fisk er det? Lad os se. Den der lige der. En chili pack, ja. Den er level 8 allerede. Hurtigt det her. Jeg tror ikke, den er så hurtigt. Jeg har hørt, at de siger, det er den nye bedste måde at få din sovlevel. Så kan prøve op. Ja, men der er stadig piksticks mere. Prøv at se noget. Ej, hvor er den sej. Det magma snapper. Fedt. Den er level 5. Okay. Så lad os fiske. Vi fisker til hun kommer tilbage, tænker jeg. Prøv efter den her, så prøver vi at fiske i lavaen. Jeg går til lavaen. Den er level 9. Okay, den fuldt så større. Fedt. Spis den, Mingus. Den fuldt så meget ud. Det gik faktisk stærkt, det der. At levele den op. Og nu skal vi fiske i lavaet. Og man kan også fiske i mudder og i mælk. Og man kan fiske lidt overalt. Okay. Lad os prøve at få den med fisk. Har du fået din... Har han level 5 til det? Ja, er din hammer ej level 5? Hvad? Kan du høre mig? Hvis du lige skader eller andet. Ja, din dinosaur level 5 til det. Hvad? Sidste fisk, og så går vi op til. Okay, det er ikke så godt der sted. Lad os bare sætte fiskestangen her. Fordi vi kommer også til at prøve at fiske i mælken, nu hvor vi alligevel skal derover. Så lad os gå over og tjekke om Selina dinosaur er level, eller fisk, hej er level 5, så hun ikke svarer mig.
Bailey, hold nu kæft. Så, hvor fanden kan det ikke høre en tale med om lige spil? Nå, hun er derovre, kan du se. Jeg klarer den. Hvorfor taler du ikke? Hvad? Hvorfor taler du ikke? Jeg har talt. Jeg har talt med min seer. Jeg spurgte dig om... Okay, jeg har faktisk fået nogle fede fisk og store. Jeg hjælper dig lidt. Jeg også teste damage. Og 205, det er fint. Nej, det er ikke så godt. Men... Ja, det... Jamen, dræb lige den der ko med horn. Eller dræb lige den der ko med horn. Jeg skal nok... Jeg distraherer den. Nej, jeg havde de der. Sådan her, så der er mad til dig. Der er kun en bøf. Hvad level er din ko i? Hvad? Hvad level er din dinosaur i, altså lige ko? Jeg tror det er 10 eller 9. Oh shit, det er en stor fisk der. Godt nok. Det er der måske ikke. Min dinosaur er level op. Min... Han spiste den. Ja, han er level 10. Det var en kofisk. Første forsøg. Okay. Han er en dinosaur og en level 4 minutter. En til kofisk. Men kan den der ikke lige smutte? Jeg tager den. Så er den død, og jeg dræber også lige den der ko, jeg hjælper. Kom med dem, ikke? End før. Har mere kød til dig. Shit. Nå, snart. Jeg vil få meget tæt på. Jeg glemte at sige noget, som jeg nok lige... Hvordan kan man bounce på de der køer, seriøst? Jeg ved det ikke. Ja, den dræber en. Det er sådan. Sådan der, den er level 5. Men så jeg har traded Lars for den her der. Der er nogen, der kom op til mig og sagde, og spurgte, om jeg havde den, og så traded hun den der for den. Så kom, lad os tage afsted. Du kan få en sadel på den, kom. Så skal vi få en sadel på den, og så går vi ned i vandet og prøver den. Det har jeg stadig ikke gjort. Jeg fisker lige, imens jeg venter på, at du er... Det er faktisk fedt at fiske, synes jeg. Kom. Den her vej. Bare gå over til starten, så kommer jeg. Okay, ikke til. Satan. Kom. Nå, guys, husk at like og subscribe. Slutter du videoen nu? Og se med til slut. Nej. Husk at se med til slutningen af videoen og se, hvad der sker. Så vi får en eller anden shit. Eller om lige om han finder sit 500.000 af. Ja, det går lidt hurtigt. Væk. Men der kom din dinosaur først. Hvor fanden er den lige der? Eller det er ikke en dinosaur. Jeg mener, hej. Hej, dinosaur. Her kommer nu. Jeg kan godt lide, Benny, var har jeg ikke med i den tid, hvor dinosaurer også var? Nej, det er krokodiller. Hvad fanden laver de så her? Det er fordi, der findes jo heller ikke magmadons, vel? Det er bare noget, de har fundet på for at gøre spil noget fedt. Og Scoopjaws, det tror jeg skulle heller ikke, der findes. Du kan godt lide at smide en krokodille ind. Hvad? De kan godt lide at smide en krokodille ind. Ja, det kunne faktisk være sejt. Så i dag, men jeg kan også til at sige, hvordan man får den nye golden egg, så man kan få 1.000 på den. Lad os gå op og få en sadel til ham her. Så du skal få det der akvarium i boks der, og så skal du fiske inde i den, og så får du en golden egg. Hvor er du henne? Jeg er så fast. Jeg håber, du er nok til at klippe en sadel.
Forhåbentlig. Hvad for en? Har du købt? Den der med en hånd herude. Jamen, nej, det er jo den her heroppe. Den der, man skal have. Ja, den. Altså den her. Stop den. Stop den. Jeg tjekker. Altså den her. Nej, stop. Vent. To sekunder. Jeg tjekker lige, hvad for en der er. Se, det er den. Nej, det er ikke den der. Det er den der. Du har vel nok til den, ikke? Den har jeg ikke råd til. Du sagde, du havde... Okay, så må jeg tjekke vandet uden dig, og så... må vi gøre det sammen. Og du har... Jeg står lige til det så. Så først så går jeg lige ned og prøver at svømme med den nye dinosaur. Og så slutter vi videoen, og så går vi ind i en public server. Altså... shit, den er hurtig. Så finder vi, der har en akvarium, og så får vi en Golden Next, vi kan få 1000. Shit, de er meget hurtigt, den Spinosaurusen. Prøv at se, hvor hurtigt den er. Men der er ikke kommet noget nyt her, som jeg sagde tidligere. Men der kommer til at være en, hvad var det nu, den hed? Mosasaur her nede i vandet, en boss fight. Den kommer til at være sygt stor. Og jeg ved ikke, om man kan få dens æg. Det håber man kan. Det tror jeg faktisk. Så, men lige nu der er der bare Kraken der. Og jeg tror, det kommer til at skifte noget. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at virke, men jeg tror, det er sådan. Så nu har vi tjekket den. Jeg tænker, jeg slutter videoen, og så... Dens fart, og så går vi op. Nu går vi op til Selina. Og så slutter vi videoen. Så hvor højt den kører. Lidt i vandet. Er det over i mit hut? Altså over i mit hus? Jamen, det er kun dem, der har et akvarium. Og det har vi ikke. Men måske kan jeg købe den. Kommer du over til mit hus, eller? Nej, jeg kommer over til mit hus og prøver at købe. Og se, om jeg gider at købe den. Man på, hvor meget den koster. Jamen, kommer du over i mit hus, så vi kan slutte videoen? Jeg skal bare lige se, hvor meget. Jeg kan lige se den der. 500 gamle der, så får det lige gående, ikke? Så har jeg... Jeg har ikke noget æg. Kom. Jamen, bare... Du venter bare lige der, så kommer jeg med en fiskestang. Jeg har købt akvariumet, så vi kan få den nye Golden Egg, så du kan få en sæde på din sår. Så vi har brug for en fiskestang. Jeg glemte det, hvor det var. Det er herovre. Skal vi ikke gøre det næste video? Nej, det tager 2 sekunder. Kom. Så... Skal jeg også komme dernede nu? Hvad? Skal jeg også komme dernede nu? Nej. Du skal bare komme over til mit hus. Nå, det er bare sagt. Så får 2 fiskestanger. De koster cirka 3.000 i alt, hvis man skal have dem alle. Er det der akvarie? Nej, den der, så vi skal komme til den fiskestang, og så sætte din... Den skal... Kom. Prøv. Vi skal ramme den her. Ja, sådan der. Jeg ramte den. Så skal du have din hånd på fisketingen her. Og så når der kommer... Ja, sådan der. Så burde der komme sådan en sådan ting op. Så du skal vente til, der kommer den der bjælke. Sådan der, den i Golden Egg. Så gå op her. Så står lige her. Stå lige her. Så får den op. Okay, så move. Mit fiskestang er i vejen. Kom herop og stå der. Og så prøv med lille movement. Gå herop. Sådan der. Jeg er heroppe, men du fylder. Så du står der på kanten, og så gør du sådan her. Jeg kan ikke komme derop. Det er dårligt. Han står med sådan lidt langt væk her. Prøv at se, kig her. Så jeg har min fiskestang sådan lidt langt væk her. Og så rammer han ned i vandet. Så, se. Så du skal stå lidt langt væk sådan her. Sådan, tag din hånd tilbage. Det kan. Jeg rører ned hele tiden. Så bare kom
du kan godt stå der. Jeg sådan står lidt sådan tilbage, så du kan ramme. Nå. Godt. Og sådan står sådan lidt med sådan afstand sådan tilbage, og så... Sådan her. Ja, og så bare din hånd lidt tilbage også. Tilbage. Sådan bagud. Ja, sådan der. Fisk. Og sådan bagud. Lige ud af vandet. Kom nu. Nej, du skal kaste noget. Kopier mig. Du står sådan her og... Hey. Ja, sådan der. Så bare vent til, der kommer en bjælke her. Så er den grønne. Den grønne. Han skal bare den grønne. Og så får du det gode med. Nej. Jo, jeg har den. Jeg har det golden egg. Så tag den. Easy måde at tjene penge på alligevel. Jeg har den. Så tag den sådan her. Jeg har taget den. Jeg har taget den. Så kom så skal vi få en sadel. Men du har fået Ja, men 1.000, ikke? det ved jeg ikke. Det kan jeg kigge herovre. Kom og køb sadel til den, og så kommer vi til at tjekke vandet. Liam. Og jeg tror, der kommer til at være hvad? Hvad er der? Jeg er flottet. Brug den der triceratops til at komme derover. Gør sådan her. Kig her. Kom Jeg her. har ikke nogen til at se. Jamen, det har jeg lige der. Du bare hop ind i den. Den er let nok måde at komme derinde på. Nå, jeg glemte, hvad jeg skulle. Okay. Nå, jeg skulle have taget Køb en sadel til din ham og mig. dinosaur. Du burde have nok nu, siden jeg har skaffet, eller jeg har der med at skaffe 1.000 penge. Kom. Jeg skal finde den. Du kan bare restart din hot ting. Nej, jeg mener ikke din hot, jeg mener den der ting der. Der. Ja, så få en sadel til den. Den der er den første. Den her lige her. Yep. Den billige af den. Du havde vel nok, ikke? Jeg kan ikke få den. Men kom, jeg viser dig. Nej, jeg har ikke nok. Den koster 1.750. Og jeg har 1.540. Okay, så lad os slutte videoen for der, og så kan du skaffe nogle flere penge. Og kom, lad os outro. Hvor du henne? Ja, jeg stopper bare den her. Så jeg har guys, tusind tak, fordi I så med. I skal huske at følge med på kanalen. Husk at like og subscribe. Skriv i kommentaren for næste dag, fordi vi begynder en smule at løbe tør. Gør du? vi kan bare... Anyways. Altså, for nu af filmer vi, når der er noget at lave. Så hvis der er en, der kommer med en god idé, så laver vi den. Hvis der kommer en ny opdatering. Og for snart så får vi en til, der filmer video med os, som hedder Oscar. Og William. Også William. Okay, så vi kommer til at være 4. Det kommer nok til at være. Ja, men det kan ikke være, at det er sådan samtidig, men vi kommer til at være sammen alle sammen. Så jeg skal skaffe 2 raptor, ikke? Jeg har kun 1. Okay, men lad os så slutte videoen. Nå, men tusind tak, fordi I så med i videoen. Bye bye.